skal, det er, at vi skal synge hver sang, hver vers, enkeltvis. Det der er jeres opgave, det er at mærke, om den sang, vi synger, det ligger for højt, eller om det ligger for dybt. Efter at vi har sunget alle vers, alle sange, så skal I vælge en af sangen. Så kommer I op på scenen, og så har I en plan B. Og så bliver det sjovt.